Hvorfor laver du sådan en mærkelig lyd? Kan du ikke snakke eller hvad? Lille Ludvig, rend hjem til din mor og tud i dit tudefjæs. Hold nu kæft, din lille tøsedreng. Hej, Dorte. Hej, Annemette. Dorte, du skal nok lige være opmærksom på, at Ludvig godt kan have ondt i sin mave. Hvordan kan det være, at Ludvig har ondt i sin mave? Det ved jeg faktisk ikke lige rigtigt. Han klager bare over at have ondt i maven. Nå, okay. Det var da ikke så godt. Jeg skal nok være opmærksom. Farvel og tak for i dag. Hej, Ludvig. Nu går vi hjem. Jamen, Ludvig, jeg har jo mærke på din mave. Hvis det bliver mere voldsomt, så væk mig. Godmorgen, godmorgen. Jamen, Ludvig da, hvordan er det da, du ser ud? Har du sovet godt i nat, Ludvig? Mm-mm. Er det fordi, at du stadigvæk har ondt i maven, Ludvig? Jamen, Ludvig, du glæder du dig vel til at komme i børnehave i dag? Buff. Ludvig, det skal nok blive godt, når vi kommer over i børnehaven. Ludvig, det her det går da slet ikke. Vi må hellere lige gå ind og snakke med Annemette. Hej Annemette, nu skal du høre. Ludvig har fået røde pletter over hele kroppen, som ligner nældefeber. Og du kan jo godt se, at han stadigvæk har ondt i maven. Hvad skete der egentlig i går, Annemette? Har du lyst til at fortælle mig det? Ja, jeg glemte godt nok at fortælle dig om en episode med tre drenge, der var lidt hårde ved Ludvig i går. Drengene slog ham ret voldsomt i maven, og jeg beklager virkelig, at jeg ikke har informeret dig om den her episode, Dorte. Jeg er rystet over det her, Annemette. Jeg forlanger en løsning. Ja, jeg er selvfølgelig dårligt. Det bliver taget meget alvorligt. Det bliver taget op på næste personalemøde. Jeg har hentet information på Maryfondens hjemmeside, som hedder Fri for Mobberi, som omhandler en såkaldt mobbekuffert. Kufferten indeholder nogle pædagogiske redskaber, som gør det meget lettere for børnene at snakke om et sårbart emne, ligesom mobning. Alle dem, der synes, det er en god idé med mobbekufferten, rækker en hånd i vejret.